Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Skechers. Her har vi fat i en super lækker træningssko, lavet i linjen Go Run 2. Den vejer næsten ingenting, vejer faktisk kun 136 gram. Meget fleksibel i sålen, man kan simpelthen bøje og dreje den alle mulige vegne. Den her er lavet med minusæl, det vil sige, at hver gang man går i den, så lander man på midtfoden og vipper afsted, i stedet for at lande på hælen og få hårde stød op igennem sin krop. På den måde så skåner man både ryg, knæ og led. Den har en enorm god stødeabsorbering hele vejen over, så den er altså skøn at gå i. Man behøver ikke at snøre den, man kan bare hoppe i den. Den har en blød hælekap, så den er nem nok at tage på. Og så er der simpelthen ikke noget, der strammer her. Det er dejligt, dejligt blødt materiale. Den er lidt stor i størrelsen, så man skal lige have nummeret mindre, end man plejer. Lyseblå snørebånd, lyseblå bund. Hvis man ikke vil have den store kontrast, så kan man sætte de grå snørebånd i, som også medfølger skoen. Hvis vi ser nedunder, så kan vi se, at alle de grå prikker, der sidder her, er nogle, de kalder stabiliseringszoner. Det vil sige, når man går i den eller løber, så går den ned og griber fat på det underlag, man er på, så den ikke går helt ud af fasongen. Så super dejlig sko, både at gå, løbe i eller bare på til fritiden. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.